det omkring de reglerne, konsumentenheder, det er personer og husstande, som er kvalificeret i produktet. Og segmenter, det er så den gruppe af konsumentenheder, som man har valgt til produkt. Som har ensartet ønsker til produkt og videre. Og målgruppen, det er så det du finder til sidst. Hele det samlede, hvem er du ved, hvad hedder det? Kan du så mene, at hedder Forfona i Fredericia? Tænk mig sikkert, at det er jo egentlig alle mennesker, der har en stikkontakt, som egentlig gør, at have fjernsyn eller et anlæg, eller hvad det egentlig kan være. Så sådan tænk mig sikkert, kan det være alle mennesker. Fysisk, så en multihandikap har måske lidt svært ved at finde ud af fjernbetjening, eller noget lignende, men det er de fleste, man tror, at 4 år kan finde ud af at betjene en TV eller en DVD, og det er jo sådan, så integreret del af vores opgave. Så det er sådan, det vi har taget, det kommer med konsumentenheden for vores del af der var de tekster, som vi skulle læse, hvor vi skulle vælge en af, hvad for en der passede bedst på vores, og der havde jeg valgt den her første stop. Det er fordi, at den type mennesker, som der er blevet beskrevet, de passer bare bedst på den, de mest typiske kunder, som de har i forhold. Som typisk er det unge, som gerne vil have det nye eller smartere med på måden og så videre. Og selvfølgelig med nærmere model har vi valgt, at de er blå primært. Sådan det er jo teoretisk set af alle, men det er den, som der er flest af. Og det er gerne det unge, der har et forbrug og gerne vil gang i karriere og sport, så de vil gerne have et ordentligt tv at se på og videre ind. Så, konklusion er. Vores målgruppe, det er jo så geografisk, så er det jo Fredericia og Kravvejen. Og demografi, er det begge køn, hovedsageligt mænd. I sådan alderen 16-45 år, men det er jo igen meget svingende alt efter, når de som har hovedsætter, og der også, ja. Og det er sådan rimeligt. Og indkomstgruppe, det er jo igen, det er jo alle, der stort set har fjernsyn. Og livsstilen er så blå, hovedsageligt igen, men altså, det spænder også vidt både det over og det lærer og alle de andre. Og adfærd, der er købsadfærd, der afhænger af mig, der er personer og fjernsyn og sådan ting. Det er jo tit dyre ting, som kræver lidt mere overvejelse. Men der er stadig også mennesker, der går ned og bare rykker ned, fordi de har lyst til noget mere. Og vores idé til selve. Men det, jeg har altså en gammel smadrekasse, en gammel bælter også. Og vi har tænkt os at lave et eller andet i stil med, at jeg eller en person sidder og ser fjernsyn, og nu er det også bare med sammen, eller et eller andet i det dur. Og så at personen tager det, der er kendt med til fjernsyn, ligger det i en trækvogn, og så begynder at trække sig ned til telefonen. Og så et eller andet sådan noget tilskud, når rådgivningen er bygget til nyt, et eller andet i den dur. Eller når han går ind i forretningen, så kommer der tilbud frem på skærmen, en kampagne, et eller andet kroner har. Der vil vi så tage noget aktuelt, som er dernede. Og så ser vi lidt med det tilbud, og man får jo selvfølgelig nogle rådgivning af medarbejdere. Og det hele så skal så ind med, at man kommer glad og trækker sig ud med et fiskjernsyn. Det er sådan, det er en del i videoen, vi er på. Og det kunne så også være en DVD. Vi har snakket lidt om, at det kunne være sådan lidt taber-agtig type, som kommer sådan lidt, og så lige pludselig har han nyt fjernsyn og en iPod i øjnene, og har lidt det nye lige pludselig alene, hvor han før bare har